Denne video handler egentlig om opfølgning af planlægning på MS Project, men først skal vi have det her Sigma-kalkulation eksporteret til MS Project, og jeg synes en god måde at gøre det på, det er ved at gå ind i slutskemaet. Her kan vi se aktiviteterne, og vi kan se salgsprisen. Og det er de her priser, jeg kunne godt tænke mig at få ind i kostkolonnen af MS Project. Så jeg vil gå ind i starttiden, vælge slutskemaet og gå ind i fil og eksportere eller overføre til Excel først. Og jeg vil overføre den aktuelle side til Excel. Det er altså den her side. Og så kommer den jo op her, den aktuelle Excel side. Og her kan vi se simpelthen de aktiviteter fra Sigma og salgsprisene på den. Og det er de her priser, jeg kopierer over ved at højreklik og copy, og så går ind i mit MS Project, og den paste jeg ind, det har jeg gjort i forvejen. Det har jeg faktisk her, her er kostkolonnen. Jeg paster simpelthen her ved at markere dem, og så paste. Og som sagt, det er gjort her, så alle Sigma priser fra slutskemaet er nu overført hertil. Og her har jeg så prisen for entreprisen eller for projektet X-Moms. Hvis vi går tilbage til den her, så kan vi se at det her, de 999 eller de 900.000, det er X-Moms, så kommer moms oveni. Vi er ikke interesseret i at få momsen over i første omgang. Så det ligger herinde, og jeg har indsat en new column ved at gå ind i insert column, og jeg har sat aktuelt kost, og jeg har også sat en anden kolonne ind på samme måde ved at klikke her og gå ind og det er faktisk her gå ind og indsætte noget der hedder percent complete, og så kan jeg faktisk følge op på de her ting, men før jeg gør det, så kan jeg lige vise hvordan det ser ud med mit cashflow. Jeg har jo de tre kolonner, kost, aktuel kost, og her percent complete. Jeg skal lige trække den derovre, percent complete herover, og her er min planlægning. Hvis jeg nu vil kigge på cashflowen på selve kosten, så kan jeg gå ind i project nu, under project her, og under reports, og vælge costs, select, cash flow, edit. Jeg kan godt tænke mig at se det per måned, og jeg kan godt tænke mig at se costs per måned i første omgang. Klik OK til det, og når jeg vælger den, så kan jeg se mit planlagte værdiskabelse per måned. Her har vi måned, og her har vi værdiskabelsen per måned ud for aktiviteten. Hvis jeg går ind og under project vælger reports igen, og i stedet for at vælge costs under edit, men actual cost, så burde jeg kunne følge op og finde den aktuelle omkostning. Lige i øjeblikket der står 0, fordi det er ikke udført noget aktuelt, jeg har ikke fulgt op på det endnu. Men nu vil jeg prøve at se, om jeg kan følge op på det ved at gå ind og skrue percent udført her under percent complete. Og det kan jeg bare sætte nogle tal på. Jeg kan sætte 100% på den første, og 50% på den næste, og måske 50% på den tredje her. I første omgang her kan vi se, at den går fra februar til marts, og lidt sidst i marts også. Jeg kan lige lave det her kolonne om, så vi kan se udført værdi her for, ud for aktiviteterne. Og nu burde jeg egentlig kunne gå ind i project og reports og vælge costs og select, check ved edit, og jeg har aktuel cost her hver måned, klik OK, vælger den igen, og så kommer det ikke noget frem af en eller anden mærkelig årsag. Jeg prøver lige igen ved at gå tilbage til den her og select costs igen i stedet for. Også kigger på den en gang til, select,
Og her kan vi se omkostninger, som er planlagt, og hvis jeg nu går tilbage igen og ændrer det en gang til, måske kan jeg få en til at vælge actual cost her. Klik OK til det. Select. Og her kan vi se de aktuelle omkostninger. Og her kan vi se de aktuelle omkostninger udført i februar. Det er kontobegæring for februar. Og det her, det er så det totalt udført indtil dato. Det er 101.311. Det er for marts. Og man kan bruge det som basis for at udarbejde nogle kontobegæringer for udført arbejde. Vi kan sige, at de andre måneder, der er det jo ikke udført noget endnu. Så der står 0 ude for dem. Men man kan også gøre det på en anden måde faktisk ind i Excel eller ind i Sigma. I Sigma kan man faktisk gå ind i funktioner her og oprette en konto begæringsregneark. Og så kan man vælge niveauet. Og her kan man vælge antal måneder. Nu, hvis jeg nu tager, jeg kan se ud fra min planlægning, hvis jeg lige går tilbage til mit MS Project. Vi kan se, hvor mange måneder det handler om. Vi har februar, marts, april og helt hen til august faktisk, eller i hvert fald begyndelsen af august. Så det er fra februar til august. Og det handler jo om 7 måneder. Så hvis jeg nu går tilbage til mit Excel-ark. Måske ikke den der, men hvis jeg går ind i funktioner, opret af kontobegæring og vælger 7 måneder her, antallet af kontobegæringer, det er 7, og niveau, for kalkulerende, jeg kan godt tænke mig at gå helt ned til niveau 3, jeg kan gå fra 1 til 3 og klikke udfør, så åbnes der et Excel-ark, og det er en Excel-ark. Den ser sådan ud her. Det viser de 7 måneder af kontobegæringer. Her kan vi se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 måneders af kontobegæringer. Og det handler om, her har vi betonarbejde, murarbejde, tømmerarbejde, og her har vi de enkelte aktiviteter under disse arbejder. Og jeg vil starte med simpelthen at highlight disse entrepriser først, så jeg kan se dem tydeligt i forhold til hinanden. Og dernæst så kan jeg måske oprette ekstra arbejde i hver kategori. De der tillægsarbejde, det kunne jeg måske sætte hernede. Jeg kunne skrive her punkt 5. Og her kan jeg skrive tillægsarbejde. Og det er sådan noget som ekstra arbejde i virkeligheden. Sådan noget som vinterforanstaltninger og den slags. Og så kan jeg også oprette et 6 her, og så skrive fradragsarbejde. Og bygherren har lov til at trække op til 15% af entreprisen fra i form af fradragsarbejde. Og hvis jeg nu skriver for eksempel her vinterforanstaltninger, aftale 1 for eksempel, og så kan jeg skrive et beløb her, lad os bare skrive 5.000 kroner, det kunne være til ekstra arbejde i forbindelse med det første måned, som sker i februar, hvor jeg skal måske bruge isolering og varmebeton og sådan noget i forbindelse med mit arbejde heroppe. Og så kan jeg skulle udføre et arbejde her i procent. For eksempel, vi kan sige, at det her det er 100% udført. Og her kan vi se beløbets værdi her. Og det her kan også være, og det her kunne være 50% udført for eksempel. Og den tredje her kunne være 30% udført. Og så kan jeg skrive her, at det bliver et aftale selv lavet på tillægsarbejde i forbindelse med vinterforanstaltninger, og det var også 100% udført. Og så kan vi sige, at de 5.000 går derind.
Der var noget fradragsarbejde i forbindelse med, lad os bare sige, i forbindelse med støbning af fundamenter. Vi kan skrive fradragsarbejder der, og vi kan skrive aftaler bagefter, aftale 1. Aftale nummer 1 for eksempel. Og vi kan skrive et minustal herude for, vi kan skrive minus 10.000 kroner. Og det er et forkert sted. Jeg skal lige have den deleted der. Jeg skal faktisk have den her. Minus 10.000. Og i forbindelse med fradragsarbejde, så er det meget vigtigt, at vi skriver det minus foran. Og vi kan sige, at 50% af togrumfra i den første måned der. Jeg undrer mig selvfølgelig over, hvorfor det ikke kommer et tal her, når jeg skriver 50% af det her, men det er nok fordi, at I kan se, at vi har en formel der, vi har ingen formel herover, så vi skal lige have kopieret den formel derfra og dertil, og så får vi de 5.000, der kommer over der, ikke? Det er minus 5.000. Så kan vi se, udført værdi af arbejde for den her måned er så meget, og med momsen, det giver en udbetaling på så meget. Hvis jeg kigger på kontobegæring nummer 2, så kan vi sige, at de tal her, og plus det, jeg har skrevet herinde, de er faktisk gået over hertil. Men den fradragsarbejde er ligesom ikke slået igen. Det skal jeg lige sørge for, at den kommer på her, ved at kopiere formlen over. Sige, den formel, den er ikke kopieret over dertil. Og ligeledes skal jeg kopiere formlen dertil. Og den der til. Så hvis I har det problem, så ved I, hvad det skyldes. Nu har vi altså de tal, som svarer til den første kontobegæring. Vi skal nu udføre andre kontobegæringer, og nu til den her tid, det er 100% udført af den der, og 100% udført af den der, og så er det nogle andre procenter. Lad os bare skrive 45% af den der, og 30% af den der, og 20% af den her for eksempel. Og så kan vi se, at kontobegæringen nu trækker de gamle beløb, udbetalt beløb fra den nye værdi, altså det akkumulerede nye værdi minus det gamle udbetalt, den nye udbetaling plus moms og så videre. Og den fortsætter i samme dur i de næste kontobegæringer, hvor I skal selv udfylde de manglende dele. Og det er så slut for den her video omkring kontobegæring eller opfølgning i MS Project, og også et lille tillæg, hvordan man gør det i Sigma ved at bruge den funktion, der hedder opret a konto ark i Excel.